Hvad er folkeskolens vigtigste opgave? Altså i gamle dage, der plejede man at sige, at først så bliver børn opdraget, og det bliver de af deres forældre. Så går de i folkeskole, og så bliver de undervist. Og når de så kommer ud af grundskolen, hvad enten det er 10. klasse eller med gymnasie, så vælger de en uddannelse. Og det synes jeg egentlig ville være, hvis bare man kunne holde den på den, at børnene faktisk bliver opdraget af deres forældre, som har et ansvar over for forældrene. Ikke? Hvis de ikke kommer til tiden, hvis de ikke er soigneret, hvis de ikke laver deres lektier, hvis de er urolige i klassen, hvis de ikke har ordentlig mad med, så er det ikke lærerne og folkeskolens opgave, det er for forældrenes opgave. Det er som om, at folkeskolen er blevet sat til at løse alle samfundsmæssige problemer, der overhovedet eksisterer. De skal sørge for integration, inklusion, opdragelse, respekt, samtidig med kreativ frihed og kritik. Og der er ingen grænser for de problemer, som folkeskolen skal løse. Den er blevet en ideologisk kampplads, hvor alle har en mening, og hver eneste gang vi får en ny regering, er der nye værdier, som den skal opfylde, så man skulle egentlig bare lade folkeskolen være i fred og undervise børn. Og lade være med at presse uddannelsen helt ned til, hvad hedder det, nærmest børnehaven, hvor du har førskoling, hvor du allerede der skal lære matematik, læse, skrive, hvor man ikke ligesom hurtigt nok kan komme i gang med at optimere de her menneskelige ressourcer til at skabe nogle produktive kræfter. Vi har jo konkurrencesamfund, ikke? Alle bliver sat op mod hinanden, og vi har et samfund, hvor der ikke findes nogen anden politik end beskæftigelsespolitik, så det eneste, vi tænker på, det er uddannelsen. At man skal finde sig en uddannelse, hvor man kan være produktiv, og det skal have et udbytte, og det skal, hvad hedder det, tjene formål. Det skal have en gevinst, det skal være... Det er jo nærmest et stort bruttonationalt produkt, ikke? Og det vil sige, at man jo, i stedet for at lade børnene være i fred og have et helt liv, hvor de bliver undervist, ja, men hvor det sociale er enormt vigtigt, og hvor fritiden er enormt vigtigt. At man har ligesom en helhedsforestilling om, at det er lige så vigtigt at kunne begå sig med andre mennesker, som det er at være dygtig til matematik, som du måske aldrig får brug for. Og det her med, at de skal nærmest vide i 5. og 6. klasse, hvilken uddannelse de vil tage, når de bliver 20. Jamen, den uddannelse, den digitaliserer. Vi har ingen idé om, hvad der er for en arbejdsmarked, de kommer ud på. Så det, som jeg forestiller mig, ville være det dejligste, det var, hvis man bare underviste dem i fred. Og hvad hedder det, ikke længere havde den her forestilling om, at det er ligesom OECD, sådan en anden økonomisk global organisation, der skal fastlægge undervisningsmålingen ved hjælp af PISA-tests, som om det er det vigtige. Men, og at børn skal kunne alt. Altså det er jo et af problemerne, er jo, at man nu ligesom i den her X-faktor-verden og den her endeløse konkurrence og angst for at kunne præstere og kunne begå sig, gør sig nogle forestillinger om de krav, man skal opfylde for at få lov til at være til. Du skal ikke kunne alt. Du skal kunne noget. Og det kunne være ret fedt, hvis det du kunne, var noget, du interesserede dig for. Som du var fascineret af, som du har lyst til, og som du sandsynligvis også derfor er dygtig til. Og så ligesom sige, jamen fint nok, ikke? Jeg er god til det, jeg er god til det, jeg er god til det. Men det der med, at man åbner ligesom en mulighedernes verden, hvor de forestiller sig, at de skal kunne alt, de skal se godt ud, Instagram, de skal være socialt populære, de skal præstere i en grad 360 grader rundt, som er urimelig, som ikke noget menneske kan leve op til. Så lad dem være i fred. Og lad dem leve først og fremmest deres sociale liv. Altså komikken er jo, ikke? Altså kære venner, ikke? Hvad laver I, når I går på arbejde? Altså, hvad er 80% af vores arbejde? Det handler om at være omgængelig. At du er en god, hvad hedder det, kollega. At du er socialt kompetent. De jobfunktioner, vi har rundt omkring, det er altså ikke atomfysik, vel? 20% af det er dine kvalifikationer, som hvad end for en uddannelse, du har fået i øvrigt, så den uddannelse, du får, den er jo ingenting. Du skal jo først, hvis om du er jurist eller om du er læge, det er jo noget, du lærer, når du kommer ud på sygehuset, når du kommer ud på, når du bliver fuldmægtig og sådan noget. Det er jo noget, du lærer på arbejdspladsen, ikke? Hvor du bliver jo ansat for dine personlige kvaliteter, og ikke for dine karakterer, men for din karakter. Og derfor synes jeg, at man skal nok fokusere mere på, at de får lov til at udvikle sig som mennesker, og som nogen, der har en social bevidsthed, som er omgængelige, dygtige, er i stand til at også blive selvmotiveret og følge deres fascinationer. Og det sjove er jo, at det er jo fascinationen, der driver værket. Jeg lærte jo ikke latin på grund af Mikkelsens blå latinbog. Jeg lærte latin, fordi at jeg faldt over Kraft Ebbings Psychopathia Sexualis, hvor alle de frække steder stod på latin. Og de var nemmere at identificere, fordi de stod på latin. Så hvis man når står på latin, så er der noget at komme efter. Jeg kan stadigvæk huske Apquam cum dexpropresine tenus dyr arbitiv, fordi jeg lærte latin, fordi jeg skulle have fat på de gode steder, og har den lystmord, der gjort.
Så hvis man kan få fascinationen, det er, at de har et mål med deres liv. En drøm, de drømmer. En umulig drøm, som ligesom er, jeg vil være det her. Og som så gør, at de sætter sig i bevægelse af sig selv, bryder de rammer, de kommer ud fra, overskrider sig selv og bliver til det bedste, de overhovedet kan blive. Får lov til at udfolde det, blive til den bedste version af dig selv, fordi du har et mål i livet. Det, som jeg hader mest egentlig, det er specielt i gymnasiet. Men også, når du kommer op i de store klasser, det er lade børn. Altså børn uden lidenskab, børn uden krudt i røven, børn, som ikke er ekstremister, som ikke vil omstyre det verden, som ikke synes, lærerne og forældrene er nogle idioter, og som ikke er drevet af en hellig ild, af idealer og af lyster og af den mål, de har sat sig. Det at man åbner, at man tænder for lyset i børnene, at man åbner et vindue af muligheder. Vi falder jo alle sammen ned gennem skorsten, og det vindue, der åbner sig for os, er fuldstændig forskelligt. Den vej, der åbner sig, den horisont, den ene skorsten, der flyver flaskerne hen over stuen, og du spiser franskbrød med en skiveskåret margarine og får sort kaffe med i skole. Og i den anden, jamen, der sejler du både, og du har alt, du har computer, og du rejser rundt, du er i Dubai. Det er så forskelligt, hvad det er for et vindue. Og der er folkeskolens opgave er at udligne den sociale forskel og den sociale arv, og åbne de børns horisont, hvis horisont er meget smal, føre dem hen på en anden vej, end den, der var foregivet i livet, og så lære, og så give dem mulighed for at blive tændt. Jamen, at Claus Meyer for eksempel, ikke? Han var en lille tyk mobbet dreng, ikke? Maden, altså hvis bare den ikke kommer op igen, så er den nok ikke gjort skade. Altså han kommer til Paris, ikke, og kommer så ud på landet, og der ser han det her fødevaremarked, hvor der bliver lavet mad, og pludselig går lyset op for ham. Han ved nøjagtigt, hvad han vil. Han har set det. Han kommer hjem som højst langt mand, og er en af vores største socialreformater. Han er jo ikke kok. Han er i brandingværdi. Er det milliarder for Danmark? For hvad? Ja, fordi han så et fødevaremarked. Fordi han så, hvad man kunne gøre med mad. Så, men det er jo ikke alle, der skal være Claus Meyer. Og nogle andre, de skal være bådbyggere, eller hvad fanden de nu skal. Men det, at man siger, I skal ikke nødvendigvis kunne alt. Du behøver ikke være dygtig i matematik og grammatik og historie og musik. Og du skal ikke både være ingeniør og læge og sådan noget. Find det, at man tager, i stedet for at tage udgangspunkt i nogle overordnede økonomisk rationalitet og noget test, og som sætter sig igennem, som instrumentaliserer skolelederen, som instrumentaliserer lærerne med nogle læringsmål, der bliver foregivet, i stedet for at det er omvendt, at man tager udgangspunkt i klasselokalet og i den enkelte elev, og har tid til den enkelte elev, og prøver at finde ud af, hvem er du, hvad er du fascineret i, hvad har du lyst til, kan jeg hjælpe dig? En pædagog, det er jo en, der tager barnet i hånden og fører det frem mod et mål. Det er jo ikke sådan en mur af CEPOS krav fra Dansk Industri om, hvad vi nu har brug for i et samfund som en stor produktionsmaskine. Og i øvrigt, så vælger du nok klogt, gør du nok klogt i at vælge det, der fascinerer dig og giver dig lyst og glæde i dit liv og mening først og fremmest. Fordi du vil sandsynligvis ikke få noget job. I hvert fald ikke det, du er uddannet i. Så det er nok bedst, at, ved du hvad, jeg mødte en fyr, som var højt, højt oppe i HK, som er trods alt en af Danmarks mest magtfulde organisationer. Han var idehistoriker. Han havde læst 2 år nede i Freiburg, havde han læst Heidegger under en Heidegger-elev. Så siger jeg, hvordan er du blevet til High and Mighty i HK? Så siger han, hvis man kan læse Sign and Tide på tysk i 2 år i Freiburg, så kan man nok også klare HK. Det skulle ikke være det store problem. Så den der forestilling om, at der er et 1-1 forhold mellem det, du uddanner dig i, og det job, du rent faktisk bemægtiger dig og får, den er fuldstændig gal. Ikke? Altså min datter vil være jurist, jeg har sagt til hende, lad være. Det er digitaliseret til den tid. Det er jo, big data kan jo klare det papirarbejde, som jurister sidder og laver nu. Det vil jo kunne laves så lidt som ingenting. Og så hun uddannet sig forgæves til noget, som skulle give hende job, i stedet for at uddanne sig til noget, som giver hende mening og lyst og glæde i livet. Og så kan hun altid finde ud af, hvad fanden hun skal lave. Jamen, mine ønsker for folkeskolen er først og fremmest, at den, altså, når man taler om folkeskoleideal, vi har et folkeskoleideal, vi lever bare ikke op til det. Fordi der er ikke nogen midler, og fordi det er blevet, hvad hedder det, overrulet af en masse public management, af en masse for en økonomisk rationalitet, en masse politiske krav og ændringer hele tiden. Der er ikke lærer nok, der er ikke tid nok, der er simpelthen ikke de midler, der skal til for at drive skolen. Ikke? Og den er ude i store problemer. Ikke? Det er hele tiden vikarer, der er ingen læringsmål, der er ingen anerkendelse og respekt af lærerens rolle.
hvad hedder det, børnene kommer ikke til tiden, de laver ikke deres lektier, de smider bøgerne ud af vinduet. Lærerne følger dem ikke gennem år efter år efter år, hvor de opbygger et tillidsforhold og et følelsesmæssigt forpligtende forhold. Men det er hele tiden den ene lærer efter den anden, og de er som regel er det vikar. Og hvad laver de? Står de og ryger hash på WC'et? Hvad hedder det? Og jeg mener, en ting er, når man siger sådan, den frie skole og fascination og lyst og glæde, det er jo skide godt, hvis du er et barn op fra Humlebæk. Men hvis du er barn nede fra et eller andet socialklasse 5 i en ghetto på Fyn eller sådan noget, så er det måske krav og anerkendelse og respekt og lidt politibetjent og karakterer, som er nødvendige. Ikke? Så det er også meget nemt at sige det her, ingen karakterer, gør hvad du vil og sådan noget, som er fint for overklassen, ikke? Og den kreative klasse. Ikke? Men der er også mange andre, som har brug for meget andet, og som har brug for meget faste rammer og meget, meget klare krav. Og der skulle man måske se at få uddannet nogle flere lærere med anden generation, med anden etnisk baggrund end dansk, som de lytter til og som de har respekt for. Som i stedet for, at de bliver behandlet af vores institutioner, måske er en del af dem. At der er flere politibetjente, flere jurister, flere læger, som kommer fra samme kulturelle baggrund, som de elever, som de underviser, så de kan få noget respekt over for de her mennesker. Fordi det sejler jo rundt omkring på så mange forskellige måder, at vores folkeskole fejler sådan set ikke noget. Vi er bare ikke i stand til at udfylde rammerne. Og det, som jeg synes, der er mest ærgerligt, det er, at nødvendighedens politik, den økonomiske rationalitet, nødvendighedens politik, den forvandler alting til midler, der skal tjene et mål, som i sidste ende er et udbytte og et gevinstresultat. Det vil sige, at vi bliver alle sammen forvandlet til midler, til noget andet, end det vi laver hele tiden. Ikke? Det, der kunne være interessant, det var at vende den om, sådan så at midlerne, økonomien, igen ikke bliver målet, men bliver til midlerne. Og målet bliver fastlagt af mennesker, af menneskelige hensyn, moralske hensyn, æstetiske hensyn, ideologiske hensyn, værdier, at vi igen har værdier, ideologier, moral, æstetik, et mål med livet, som det, der bestemmer, hvordan vi anvender økonomien. Fordi så kunne man også vende fane om. Fordi i øjeblikket, der skal du kun lære matematik, fordi at du skal få et job, du skal blive til ingeniør. Du skal kun lære tysk, fordi det er vores største handelspartner, og så kan du få et job. Så du skal hele tiden beskæftige dig med noget for en anden skyld. Det kunne være interessant, hvis man beskæftigede sig med matematik for matematikkens egen skyld som en videnskab. Så man kan fascinere børnene. Hvorfor er der 10 tal? Hvad er et 0? Hvornår blev det opfundet? Kom det fra Mellemøsten? Ja, det gjorde det. At der er noget historisk bevidsthed, at der er noget fascinations, og at man siger, hvor, selv med musikundervisning er det jo sådan, jamen, hvorfor musik? Det har jo ikke noget udbytte, så det forsvinder. Så forsøger man så at genindføre det ved at sige, jamen, det er godt for koncentration, organisation, samarbejde, alle mulige afledte funktioner. I stedet for at sige, nej, man dyrker musik for musikkens egen skyld, som kilde til glæde, betydning, artikulering af dit følelsesliv. Det er dejligt med musik. Man dyrker matematik for matematikkens egen skyld, dansk for dansk skyld, for bøgernes skyld, for historien. Historien for at lære, hvad historie er, ikke fordi, at du en dag skal have en eller anden forventet livsindkomst. Fordi hvem fanden gider at lære tysk, fordi det er vores største handelspartner? Hvem fanden gider at lære matematik, fordi du en eller anden gang skal have en forventet livsindkomst i en form for materielt forbrug? Det er jo idioti. Så dyrk fane for deres egen skyld. Og så igen få, i stedet for, at du har lærere, der er blevet til midler, instrumenter for en eller anden højere samfundsmæssig rationalitet, så få dem lov til at være de begejstrede, videnskabelige lærere, som siger ja, som begejstrer sig for sit fag, som elsker deres fag, som er nørder, som nørder igennem med børnene, som får dem til at elske deres fag, fordi at det er spændende, det er interessant, det er fascinerende, og de er i stand til at begejstre børnene, Og også give dem krav, som de skal leve op til, og som de bliver stolte af at opfylde, fordi de kan se smilet, der breder sig på lærerens, i lærerens ansigt. Ikke?